Lad os øve os i at lægge til og trække fra med negative tal. Den første opgave er 2 minus 3. Lige nu trækker vi et positivt tal fra et andet positivt tal. Vi trækker dog det største tal fra det mindste tal, så vi ender med et negativt tal. Og lad os prøve at tegne en tallinje. Her har vi 0, 1 og 2. Vi har Minus 1, og så har vi minus 2, og vi starter på 2. Vi skal trække 3 fra. Det vil sige, at vi går 3 til venstre. 1, 2, 3, og vi ender på minus 1. Lad os prøve noget andet nu. Vi starter med minus 2. Minus 2 og trækker 3 fra. Og vi bruger igen en tallinje. tegner vi her. Vi har 0 og 1, og her er minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 og minus 6. Og vi starter altså på minus 2. Så trækker vi igen 3 fra. Vi går 3 til venstre fra minus 2. 1, 2, 3. Så ender vi på minus 5. I begge regnestykker trækker vi 3 fra. Her starter vi dog på plus 2, og her starter vi på minus 2. Minus 2. Så lad os, lave en, lad os lige lave en opgave mere her. Lad os sige, at vi har minus 2 plus 3. Plus 3. Og husk, at du kan pause videoen og prøve selv. Og igen tegner vi en tallinje. Og her har vi minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Og vi starter på minus 2, og nu skal vi så lægge 3 til, vi skal lægge 3 til den her gang. Så 1, 2, 3, og så ender vi på plus 1. Plus 1. Lad os nu se på 2. Altså plus 2. Minus minus 3. Minus minus 3. Vi trækker et negativt tal fra. I en anden video kommer vi nærmere ind på den her situation. Når vi trækker et negativt tal fra, er det det samme som at lægge den positive version af tallet til. 2 minus minus 3. 2 minus minus 3 er altså det samme som 2 plus 3. Minus minus giver plus. Det bliver 5. Vi kan blande tingene endnu mere sammen. Minus 2 Minus 2 minus minus 3. Minus 2 minus minus 3. Måske bliver vi en smule forvirret over alle de her minuser. Men vi skal dog huske, at minus minus er det samme som plus. Det er altså det samme som minus 2 plus 3. Det har vi allerede udregnet, og det er 1. Vi starter på minus 2 og går 3 til højre. Så får vi så bliver vi så meget klogere. Vi ses i næste video.